Kattegat Center, 25. februar 2015. Store høj bassin. Den der, den er 2,5 meter lang, men pilotfisk på toppen. En del af det med nørshejer. Enorme havdyr her. Sengen er nok en 4 meter dybt. Man skimter måske den tunnel, der er længere inde. Det gør, at man kan gå under bassinet. Kommer den der med passager. Passageren er faktisk omvendt på hovedet. Prøv lige at se den. Suget fast med en nakke. Knop. Store hajbassin. Kan du være til en griner? Djursland. Sådan en onsdag er der relativt fredeligt, ikke? Vildt mange besøgende. Og vi er inde i hajtunnelen i Kattegat, hvor man står nede blandt hajerne. Der er faktisk et rullebånd, så når der er meget publikum, så bliver man ligesom kørt igennem med en slags rullende trappe. Kattegat Center på Djursland i Østjylland. Der er ikke helt små fisk i store mængder, og dog, men altså, der er hajer op til en 3 meter her, så det er noget med ikke at blive spist. Men det er så tropiske fisk, der er her. Det er nok sammen med det store Kattegat bassin af det her. En af de store attraktioner i Kattegat Center.